Jeg har taget sådan en et nummerskilt her med. Nummer 3895. Og så står der Øppet Spor 2011. Ved du, hvad det er? Ja, det ligner et løb af en art. Ja, det er det også. Men hvad er det for et løb? Du ser nede i, for dig bliver det venstre hjørne. Ja, det ligner jo et skiløb. Ja. Det er et skimaraton. Ja. Ja, det kan man måske godt. Måske kan man godt kalde det. Ja. Kan du se, hvor det er henne? Det er et nordisk sted. Ja. Jeg vil gætte på Sverige. Ja, det er også rigtigt. Årstallet er 2011. Ja, det er faktisk i år. Ja. Ja. Jamen, det er måske, fordi jeg sagde, jeg ikke har nogen drømme, men jeg havde faktisk en drøm. Den blev realiseret her. Jeg havde i mange år en drøm om at løbe Vasaløb, som er et skiløb på 90 km, som går fra Sælen op i Dalarne til Mora. Og man løber 8.000 mennesker afsted på ski, ikke? Derudaf. Og det har jeg sådan haft en drøm om i mange år. Altså, ikke løbe maraton alt sådan noget. Det er alt for hårdt. Men det der skiløb, det tænker jeg, det kunne være fedt. Og jeg talte om det i rigtig mange år, og også været sådan på vej til at skulle afsted, og haft kammerater, der har været afsted på det og sådan noget. Og så er jeg alligevel ikke kommet afsted. Så har jeg haft ondt i knæet, så har der været en i vejen, og så har der været andet i vejen og sådan noget. Så fik jeg, da jeg fyldte 55 år sidste efterår, så en af mine gode venner gav mig simpelthen en tilmelding. Han havde simpelthen meldt mig til det der Vasaløb. Så igen er det en, der presser dig ud af. Ja, lige præcis. Så der er en rigtig god point i forhold til noget af det, vi har talt om her. Ja. Så jeg var meldt til. Og jeg havde endnu en gang et dårligt knæ efter en hændelse nogle måneder tidligere, hvor jeg havde, dels havde jeg løbet en tur, der var lidt flang en dag, så havde jeg spillet lidt for meget tennis dagen efter, og så havde jeg været til en kæmpe, kæmpe 50-års fødselsdag i Sverige, og dansede den halve nat til den lyse morgen til noget fantastisk musik, og det kunne mit højre knæ simpelthen ikke holde til. Så jeg havde hammer nogle i knæet, og fik betændelse i knæet, og alt muligt andet, og kunne ikke løbe, og kunne ikke nogen ting i måneder. Så da jeg fik den her, var jeg sådan fuldstændig ude af træning, eller rettere, da jeg fik tilmeldingen. Og da jeg nåede frem til at skulle løbe det her Vasaløb, var jeg overhovedet ikke i træning. Men jeg havde dog så, fordi der var meget sne, det er jo så, kan man sige, det må være skæbnen, der har sørget for det. Måske nogle kræfter ovenfra. Det havde jo sneet meget i Danmark sidste vinter, så jeg løb rigtig meget på ski herhjemme. Så det havde jeg dog gjort, ikke? Og været sådan, altså til en vis grad i træning, kan man sige. Nå, men så kom det her Vasaløb, og vi var afsted, fem mand høj, hvor de fire andre havde løbet før, ikke? Og vi var sådan høj stemning, og det skulle sgu nok gå, og virkelig sådan, yes, det kører det her, ikke? Og vi stod der aften før og voksede ski, og gjorde klar, og gik tidlig i seng, og spiste pasta, altså alt det der, man skal have havregrød næste morgen, og sådan noget, ikke? Og så pludselig så stod vi der ud af døren klokken 5 om morgenen, og klar til at starte klokken 7, eller hvornår der er, vi skulle være nede i det der startområde, og sådan noget. Og så står man der pludselig i sit skitøj, og den her på, og skiene på, og sådan noget. Og så afsted. Jeg kan bare huske, at jeg tænkte, da vi startede, så hold da kæft, ikke? Jeg kom forbi det første skilt, man starter sådan med at knokle op ad en bakke, hvor det virkelig går opad et par kilometer. Det første skilt, jeg så, der står sådan en kilometerskilt hele vejen, det var, at der stod 88 kilometer til Omora, ikke? Og der var jeg træt, og tænkte bare, det her, der er, altså, hvorfor? Men man kan bare sådan se, ikke? Så sådan hundredvis eller tusindvis af skiløbere alle vejen, altså så langt øjet rakte der i starten, hvor der var bare skiløbere alle vejen, som knoklede på, ikke? Og var på vej op ad den der bakke. Og så pludselig er man op på sådan en højslet, og solen står op, solen skinner, og der var smukt, og det var helt vildt fantastisk. Og skiene gled godt, og sådan noget. Og så lige pludselig står der 85 km, så står der 80, og så kommer der sådan et sted, hvor man får blåbærsuppe, og så står der pludselig 80, og ny blåbærsuppe, og så videre. Pludselig står der 45, der gjorde det virkelig ondt. Altså, der havde jeg simpelthen bare smerter hele vejen op i låret her, og hen over lysken, og sådan noget. Men det havde jeg fået at vide på forhånd, det fik jeg nok, når jeg ikke var i træning. Det var ham, der havde gav mig tilmeldingen, og havde sagt, det skal du være forberedt på. Så havde jeg to ibuprofener i lommen. Så da jeg nåede til næste stopsted, så tog jeg en ibuprofen, og så gik det væk. Ikke? Så løb jeg 20 km mere, så gjorde det ondt igen, så tog jeg en mere. Det er jo rent doping, men det må man gerne. Altså, det er jo smertestillende. Og lige pludselig, så stod der var 20 km tilbage, så stod der var 15 km tilbage, og så var der 10 km, og lige pludselig så var man der bare. Altså, helt umærkeligt, det tog... jeg havde en ambition om, at jeg skulle løbe på under
11 timer. For det kunne jeg høre sådan, det ville være fornuftigt i den tilstand, jeg var. Og jeg løb på 10 timer og 59 minutter og 37 sekunder. Det synes jeg var rigtig godt. Og det rigtig gode, det er, at jeg gør det igen. Fordi det var sådan en ud-af-huset oplevelse. Men ja. Og det er ikke fordi, jeg gør nemlig ikke sådan noget. Jeg vil aldrig drømme om at løbe maraton. Og jeg har ikke, altså, som jeg også, jeg har ikke brug for at bestige bjerge. Men hvad var det så, det der kunne? Jamen, det kunne... jeg har altid været fuldstændig vild med at løbe på ski. Og den der fornemmelse af, at... at være alle de der mennesker, der løber på ski på en gang, var bare dybt fascinerende. Det var smukt. Altså et fantastisk syn. Og hvad med det her med, det var måske en drøm et eller andet sted. Nu lykkes det endelig. Hvad betyder det for dig? Jamen altså, det var jo at flytte en grænse. Altså, klart at flytte en grænse, ikke? Fordi jeg jo, som jeg har antydet, har været, nok været noget skeptisk over for, om jeg kunne. Om jeg kunne gøre det, ikke? Især fordi min tilstand, min konditionsmæssige tilstand eller træningsmæssige tilstand ikke var særlig god. Men nu gør jeg det så igen. Nu skal jeg ned under 10 timer, fordi i år skal jeg være i træning, og i år er jeg i træning til at gøre det på en... Så hvad er målet i år? Jamen, jeg skal under 10 timer. Men det er jo sådan noget pjat at sige, fordi man kan aldrig vide, fordi så kan føre være dårlig, og der kan være modvind, og der kan være alt muligt andet, der i virkeligheden gør, at det ikke kan lade sig gøre, ikke? Men derfor kan man... Hvis vejret er lige sådan, hvis det er samme vilkår, ikke? Så skal det lade sig gøre.